Ja, vi kan sige uh, velkommen tilbage til uh, Randers FC's biograf her i uh, Randers Fejers gamle klubhus, hvor Randers FC-spilleren jo så sidder og ser videoer og så videre. Og det er faktisk også film vi snakker om. Vi havde nemlig også uh, Tommy Wondsen uh, i stolen i sidste uge, som uh, var i fuld gang med at fortælle om at han laver uh, film events. Og uh, den næste film landet han laver, det er hasten bio. Og der begyndte du at snakke om uh, Victory filmen Escape to Victory. Ikke? Escape to Victory, ja. ja. 1981. Ja. Okay. Øhm Ja, det er min næste event. Det er 9. juni. Ja. Øhm, men jeg Tom, og Tommy, det er, det er jo det sjoveste, hvis jeg må afbryde det. Det er jo det med den der er med den her film, ja. når det er escape to victory. Det er to ting. Det er jo både en fodboldkamp, kamp, men også det der med at man prøver at flygte imens. Ikke? Jo, det kan du kalde det. Det er jo der er jo der er både to store genrer, og så er der jo nogle subgenrer, der. ...går ind i hinanden. Ikke? Der er jo en, det er jo en princip, der er det en krigsfilm og en sportsfilm. Ja. Og så har vi den der subgenre, du kan sige, som er en escape-film. Altså, det er jo, øh, altså, det er jo, det er jo krigsfanger, ja. som i princippet skal prøve at flygte. Men det er jo lidt af det, der er plottet i filmen. Om, øh, om hvis de flygter, taber de så måske mere end bare en kamp. Ja. ja, ja. for det er jo egentlig det, der er planen i starten. Det er, at øh, sådan i ly af det hele, så vil de prøve at flygte, ikke? Jo, altså, historien er jo, øh, hvad hedder det, at der er jo to, en, øh, hvad hedder det, en tysk, officer, spiller Max von Sydow, der besøger den her krigsfangelejr, og der møder han en, en anden officer af de allierede, som er, sidder i, som er øh, i krigsfangelejren, spiller Michael Kane. Mm -hmm. Og de to, i hvert fald den ene genkender den anden, fordi de begge to var aktive fodspillere før krigen. Og så snakker de om, der ved, som man nu gør, man begynder at snakke fodbold, ha, tænkte at vi kunne møde hinanden, kunne det ikke være sjovt? Ja, vi vil slå jer, og bla bla bla. Det, der sker, så er der en tysk officer, går over til sin officerstab, øh, og der øjner de med det samme, et kæmpe propagandastand, du ved, hvor man kan øh, hvad hedder det, øh, vise en god moral. Mm. Men egentlig er det jo egentlig for at vise, hvor overlegen tyskerne er. Ja. Og på den anden side af det her, det bliver en, en virke, så går de jo fra, at det skulle egentlig være en hyggekamp øh, for moral til at rykket til Paris. De skal spille en kæmpe kamp, altså udvalgt hold af allierede øh, krigsfanger mod et tysk hold fra verdensmagten. Og så øh, er der også en officer i stabiet, den her krigsfangerlejr, som har en plan om, at, og de mener, at det er en pligt, at man i hvert fald skal prøve at flygte ja. under det her. Og det er jo sådan, det vi går hen mod. Og så skal man ud, der kommer der en stor udtalelse af spillere, og der er jo filmen jo fyldt med, hvad kan vi sige, øh, virkeligheden spiller. Øh, på det tidspunkt, nogen var, hvad hedder det, pensioneret på det tidspunkt, men nogen var skam aktive spillere ja. øh, på det tidspunkt, store spillere. Ja. Pelle er jo er absolut sikkert den første, de er gået til, kunne jeg forestille mig. Øh, han har så sikkert valgt Bobby Maurer, som jo var Englands 1966 helt Mm -hmm. Fordi øh, Pelle har altid sagt, at den bedste spiller han nogensinde har altså forspiller han nogensinde mødt, det var Bobby Moore. Og så har man jo lavet en, øh, gået efter at få en god, øh, hvad skal vi sige, repræsentation af de besat lande og de allierede dengang. Øh, så når man har, øh, jeg kan huske, det var, jeg tror der er syv spillere med, nogle mere end andre øh, fra Ipswich Town, mm -hmm. fordi de øh, lå øh, ret stort i Europa på det tidspunkt. Jeg tror faktisk de vandt. Det år den kom ud, det vandt de faktisk den der UEFA-Koppen, eller Europa-Koppen, hvad den hed dengang. Ja. Øhm, og de havde Osvaldo Adiles med, som spillede for Tottenham dengang. Ja. Han havde lige blivet verdensmester jo mm -hmm. fra Argentina i 78. Øh, og så havde, skulle de også bruge nogen fra Norge og Danmark, og der havde man Halvor Thorsen fra øh, Norge. Og så havde de en dansker. De skulle bruge en dansker. Mm -hmm. Og der, der er det sådan en lindsted. Og det der er med det her event den 9. juni, Hasten Bio. Hasten Bio. I Hasten Bio. Yeah. Det er, at det lykkedes mig at få Søren Lindsted til at komme på besøg. Mm -hmm. Så ham skal vi snakke med inden filmen. Hvor gammel er han i dag? Jeg har ikke spurgt ham, men jeg vil skyde på, at han er rundt de 60. Ja. Det må han have. Han var, ja, det. Måske vi kan regne ud, at han var 22 år. I den sommer i 1980, hvor de optog den i Ungarn, der ja. mener han var 22. Ja. Kan du lave hovedregningen der? Ja, der er mange år siden. Så ja, der, ja, det er så. Ja. Tager han op i 60'erne, midt i 60'erne faktisk. Ja. Men Søren, han bor i den dag i, han bor i, dag i Nordsjælland. og det er også en sjov historie, fordi dengang jeg kom, nu havde besluttet mig for, at nu skulle Escape to Victory, nu jeg lave det som det vent, så kom jeg jo tanke om Søren Lindsted. Og så sagde jeg, det kunne være, fantastisk, hvis han, det kunne være helt fantastisk, hvis han kunne komme. Men hvor, hvor fanden er han? Så begyndte man jo Google, øh, og, og, det sidste, jeg kunne se, det var tre år gammelt interview, han har lavet med Tipsbladet, hvor de snakker om, fordi han er åbenbart den første i, tipsbladet historie, øh, i Tipsbladets historie, øh, i historie, der har fået den her 30.000 kroners tjek for årets topscore. Mm -hmm. øh, og det må man være hvor lang tid siden, det må have været i slutningen af 70'erne, han har fået den. Øh, så gjorde jeg det, så, man, så begyndte jeg at høre omkring, og hvor kunne han være henne, og sådan noget, så nu dør du jo grin, så gør jeg det. Jeg slog hans navn op på de gule sider. Du går dgs.dk. Ja. Der så var der en sådan lille sted. Og i, i, Nordsjælland, jeg tænkte, kan det være ham? Så stod der en anden, der stod en, en, kvinde, som jeg tænker hans kone. Hende kunne jeg finde, fordi jeg kunne ikke finde Søren på de sociale medier. Nej. Så prøvede jeg hende, og så kunne jeg skulle se, at det var Sørens kone. Ja. Og så lykkedes det mig at få et nummer øh, øh, til ham. Det, jeg var så, jeg tog mig så lang tid at ringe til ham, fordi jeg var bange for, for nu er jeg kommet dertil, hvis nu han siger nej, ja. så bliver det noget lort. Ja. Du kan okay, så gider jeg ikke lave det. Nej. Nu jeg ved, han er der og sted. Så, øh, så jeg skrev en sms til ham og sagde, og jeg sådan, uh, skrev lidt, hvem jeg var, og der ved, at jeg må ringe til ham. Og det måtte jeg så godt, fik vi et tidspunkt, og så ringede jeg, og så spurgte han, hvem jeg var, og så præsenterede mig, og så fik jeg, det er lidt frægt, men så name droppede jeg jo. Ja, din far. Ja, ja. lige nøjagtig bo. Ja. Så jeg fik sådan, jeg fik flettet ind i, det. jamen jeg har også spillet en gang, og det har min far i øvrigt også. Helge Vondsyld. Mm, og, det, øh, og så, så skulle jeg snakke med ham igen en anden gang, og så kunne jeg høre, at han havde googlet det. Så han kunne øh, høre, at jeg var ikke fuld af lort. Ja. Øh, og så sagde han ja tak. Så nu kommer ham og hans kone, kom over den 9. juni, og jeg indkvarterede dem på Hotel Randers. Ej, hvor hyggeligt. Ja, de glæder det er sig. Det hotel i byen. De glæder sig. Det burde de jo. <laughs> ja, men det er jo også øh, fedt. Men nu, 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 hørte jeg også, at du sagde noget, at øh, det var sådan lidt af egoistiske grunde, du har lavet det. Ja, når jeg laver film events. Ja. Jamen, absolut. Altså, det, altså, I bund og grund så er det således, at øh, hvis jeg vil gerne lave et event for øh, Alien, så er det fordi, jeg synes, det er på tide, jeg skal have den op på det store lejede. Mm. så vil jeg selvfølgelig, når Hastings Bio er, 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 god til at sponsorere det, så vil jeg selvfølgelig gerne gøre, hvad jeg kan, for at der kommer folk. Ja. Men i, hvis du skærer det ned, så er jeg bare, hvis der bare dem, jeg kender, der kommer, så er jeg egentlig glad. Ja. Så det er, det er et egotrip. Det, det er ikke sådan noget med, at jeg gør noget for nogen. Nej. Det Det gør noget for mig. Ja. Det gør det heller ikke for Hestin Bio. Men det er jo ikke bare det. Nu, nu, for eksempel, når du har fået fat i Søren til, til Escape from Victory, ja. så, er det jo, så er det jo ikke bare lige at vise en film. Så begynder, så hele pakken jo at passe. Ja. At man har ham, der ligesom kan forklare. Fordi det er jo også en film, som folk har set før, ikke? så det er også det er sådan lidt en sjov ting, ikke? det er en sjov ting, fordi øh, den, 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 er ikke så nem. Altså, du kender den, mm. men det er altså mange unge mennesker, der overhovedet ikke aldrig har hørt om den. Der er også folk i min alder, der aldrig har hørt om den. Ja. Og så frygter jeg lidt, at den kan lande mellem to stole. Øh, fordi det, der sker, når Søren Lindsted han siger ja, første reaktion, det er jo fedt. Hold kæft, det, bliver, det bliver det fedeste. Er der nogen i Danmark, der nogensinde har lavet et vist Escape to Victory med Søren Lindsted? Der, mm. Fordi og så, men så giver jeg jo, samtidig så giver jeg mig selv en kæmpe presbold. Fordi så vil jeg også gerne have af biografen, jo. Ja. Ikke? Så er det jo ikke bare noget med, at jeg kan være ligeglad. At nu sidder Bo og jeg og ser Alien. Det bliver, ja, det bliver er fedt. Nu er jeg Søren der, så skal ja. det ikke være sådan en top Vel? Nej. Så begynder jeg at give mig selv en presbold PR-mæssigt eller marketingmæssigt. Ja. Så det er jo det, jeg er fuld i gang med nu. Øhm, så. Men du har jo også allerede begyndt at alliere dig lidt med Gamle spillere, ikke? Jo, altså, det, er, der er lidt min plan, det, er, øh, det har jeg faktisk sagt til ham, fordi jeg var så kæk, dengang jeg snakkede med Søren Lindsted i telefonen. Det var, at jeg regnede helt klart med, at der kommer øh, gamle spillere derud. Mm -hmm. øhm, og det var jeg overbevist om på det tidspunkt. Men så er det igen, som jeg var ved at sige før, at det frygter lidt. Filmen øh, kan lande mellem et par stole. Forstået på den måde, når jeg, tit når jeg laver øh, film med events, hvis det er genrefilm, du ved, ja. altså Escape ja. from New York, altså genrefans de er meget, meget taknemmelige. De kommer valgfarten alle steder fra og fylder en biograf. Ja. Her, det her, det er ikke en film for dem. Nej. Oh, ja. Altså en, og, om, fodbold øh, og krigsfanger, der spiller mod tyskere. Og så er det dem, der er fodboldinteresserede. Det kan godt være dem, men de gider ikke rigtig gå i biografen. Og kan dem der, kan min... Øh, altså nu har han godt nok sagt, at han vil komme. Hellig vondsyld, og det holder jeg ham selvfølgelig op på. Men kan han holde sig bogen? Ja. Det ved jeg ikke. Så jeg der, der har en udfordring endnu. Jeg har en lille, lille måned ja. til at prøve. Men det er rigtigt, jeg har lige øh, snakket med, øh, jeg har fået en god allieret i dag, øh, det er, øh, hvad hedder han, Pofa, mm -hmm. gammel øh, legendarisk journalist. Ja. Han har kontakt til dem alle sammen, og ham skriver, han har sagt, du skal bare skrive til mig, så skal jeg nok invitere dem alle sammen. Og han er jo også, <coughs> hvad kan man sige, han er jo... Han er bindeled. Ja, og han er jo, hvis vi snakker om Pølse ja. og vi snakker om din far og Karsten Brandt, hvor alle dem der, så er han jo ikke mindst også en lige så stor legende, med ja. hans gører og laden i Randersby, og det var jo ikke kun inden for fodbolden. Fodbolden var en kæmpe del for Pofa, ja. der på det tidspunkt arbejdede for Randers ja. fordi han var jo simpelthen nyhedernes mand. Han vidste alt. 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 Ja. Alle kendte ham. Han kendte ja. alle. Og jeg havde også spurgt ham, om, om, om vi ikke kunne lave et lille program om hans liv, fordi han har mødt Muhammad Ali blandt andet, ikke? Har han det? Ja, han har så. Da Muhammad Ali, han med bukset showkamp i Randers. Og i den forbindelse også, der har faktisk snakket med, med en Morten, René Pedersen, som øh, faktisk har købt en bog, der hedder The Goat. Det koster rigtig, rigtig mange tusind kroner, og det er sådan en bog, han bladrer i med, med hvide handsker det hele. Den har lagt i bankboksen nede i sparkassen Kronvilland og så videre. Den er også i Randers, så der vil jeg gerne på et tidspunkt prøve at kunne, uh, kunne lave et program, der connecter begge dele. Det kan godt Muhammad Ali og ikke mindst det her med Randers, for Randers var jo også en gammel, gammel bokseby. Ja. Boksningen det, det fyldte jo nøjagtigt lige så meget næsten som fodbolden. Det, det gjorde det. Jeg kan huske, at ja. jeg var ude i at se boksning som barn i de her tykt røde lokaler. Uh, og det, det, tror jeg aldrig, det glemmer, det glemmer jeg aldrig. Det, her. det, gør noget ved en, fordi øh, den stemning, der var der, var så voldsom. Øh, men egentlig normal, synes man, selvom man var barn. Det glemmer man bare aldrig. Så det er jo helt klart en randers ting. Hvem var det, du var ude der? Jeg mener, jeg var ude at se... Øh, jeg var ikke ude at se gamle Jørgen, men jeg var ude at se Kalule. Ja. Box. Øh, og jeg kan ikke huske resultaterne, men det eneste, jeg kan huske, det er den her stemning, der var. Ja. Det glemmer jeg aldrig. Der var næsten ingen... Der var nogle kvinder derude. Mm -hmm. Men det var ikke vildt mange. Altså gamle, gamle, lokale boksehelte i Randers, dem, dem, var der jo... Øh, Gerbo. Nogle, nogle stykker af, blandt andet Gerbo. Gerbo var der, jeg var også ja. ude se. ja. Ja. har jeg også oplevet. Ja. Og dengang, der, der, var, der var det jo på forsiden i avisen for fuld gardin. Ja. Ja. Kæmpe. Og på et tidspunkt var der også to promoter faktisk i, i Danmark, kan jeg huske på et tidspunkt også. Øh, men, men, det sjove ved de her store kampe, jeg har faktisk været ring announcer i en øh, boksering på et tidspunkt også. Øh, ja. og det var faktisk den Randers atletklub her. Øh, hvor det var den helt gamle, den helt gamle canvas, hvor Dave Boy Green, han fik en en, en på hovedet af Jørgen Gamle Hansen og gik i Det var også i, øh, i Randershallen. Ja. Det var sådan, og så, så, kunne man se, når man lige løftede duen, så stod der Jyllandsposten og du ved, de stod derhen, og det var det var skrevet ned i træet, ikke? Altså det er virkelig en legendarisk ja, ja. boksering, ikke? Hvad jo, den ikke jo. Har, har lagt døre til, kan man sige, ikke? Der er jo, jo nogle fede boksekammer der har været. gert som har bokset rigtig mange gange. Øh, gamle den hjørne der gamle Jørgen, var det den hvor han var total underdog mod ham der? Ja, det var så. Var sådan, det i Randers den blev bokset? Ja. Mm. Og, men for at vende tilbage til den der kamp som du selv siger, der, øh, der var det jo faktisk sådan at øh, han, han var jo total overmatset egentlig. Og så får han. Så er der mm. det der loggy punch. Ja. ja. Og det er en lucky punch. Ja, han jo, går lige bare. Det er et Og man hører bare ham i den engelske kommentator. Yeah. I warned you about his right hand. Ja, ja. ja. But, nobody warned him. <laughs> det er jo ikke? Ja. Og det er jo... Men, og det er sjovt, når vi, når vi snakker legender Tommy her i Randers, så kan man sige, så, så, så din far er jo en af dem, som, som er fra Randers Frejers gamle dage. Så er det jo også en periode, hvor der ikke rigtig er nogen legender, kan man sige som sådan. Fordi at der kunne man i Randers ikke spille første divisions fodbold og så videre. Der var jo virkelig et slip i nogle år, inden Randers FC blev dannet i 2003. Jamen det, det har du, øh, jamen det har du fuldstændig ret i. Øhm, man kan så sige, at vi har jo, hvis vi kigger lidt, nu har jeg lige været frisk ned og kigge på Wall of Fame, for der hænger Helge jo som alene sammen, ja. og Jørgen Rasmussen har sin plads alene. Men der er også min gamle, øh, jeg gik i skole med Janne Kolding, mm -hmm. så der kom der nogen senere, kan man sige, i nogle andre sportsgrene, men det er korrekt fodboldmæssigt, der har man tørstet ja, og, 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 og hånd på hjertet, dem, selvom de har vundet pokalfinalen her for nylig, efter vil de blive legender på den måde. Det er svært, ikke? Fordi det var, nu overvejede jeg lige et interview ovenpå med, med Paul Hansen jo, og Paul Arne, hvor at, øhm, Paul Hansen pølse. Mm -hmm. Han snakkede om den der rivalisering, det var dengang engang mellem Christoph Vorp ja. og Freja. Ja. Og han fortalte den, der skide sjove historie med dengang, at han som 26-årig, da han spillede over 300 kampe for Volop FB, Øh, hvad, hvad hedder det, gå ind og lægger hans, fordi man er ikke professionel, så han går ind og lægger hans, øh, hvad hedder sådan noget, han opsiger License hans medlemskab, ja, ja. hvad hedder det, ja. og det skal skrives under. Og så får han at vide dengang, ja, ja ved du hvad, jeg håber at brugen styrer dig ned, når du kører ind over den. Ja. <laughs> så øh, der var... Og han havde ligesom udstået sin værnepligt, kan man sige. Hvor ja, med? men også de historier, som jeg både har fra heldig, men også med alle dem her, fordi nu kender jeg dem sådan rimelig godt jo, de gamle, jeg er jo heldig at kende dem sådan ret godt, alle de historier, de har, og de oplevelser, de har haft, det med øh, hele byen, her, kæmpe flok, tog samlet flok over til Idrætsparken, mm -hmm. Oplever pokalfinalerne, og så måtte de blive, modtaget tilbage, som helte, ja. i en vanvittig by. Og der, der kan man sige, der fyldte det jo meget. Ja, alt. Øh, den dag i dag, der er der jo telefoner, der, jamen, altså, der, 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 kan du opleve alverdens ting, altså, der tager lidt fokus for den enkelte event, kan man sige. Ikke? Jamen, det gør det. Husk husker Carsten øh, Brandenborg, han fik nærmest store i øjnene, da han skulle fortælle om, om den pokalfinale, han var med til at vinde ikke? på det tidspunkt. At... Jamen, han Carsten jeg... ja. han scorede jo i 73. Mm -hmm. ja. Ja. Han scorede til nul 0. Ja. Hvis jo, det gør han. Ja. <laughs> det var samme, der havde serveret det var, det var en eller anden fodbold på en pølsepark til en målmand på et tidspunkt på Randers Stadion, hvor var fuldstændig fladegrinde. Ja. Han kan slet ikke lade være Nej, han er, med at joke. Han, han er en rigtig fyr og sidder faktisk nu i ældreåret også. Går han det? Ja, Nå. så øh, han øh, bliver stadigvæk ved med at give noget tilbage, kan man sige. Stærkt. Hvad er det for... Øh, Mærte, altså, det er jo sjovt, fordi du har selv været nede og kigge på den der Wall of Fame dernede. Ja, her for nylig. Mine børn kunne ikke... Øh, jeg kan I se, kende nogen her på Wall of Fame? Så kunne de så se, der stod i Vonsøl. Er det farfar? far? Der ja, er jo nogle år ja, bag. Ja. Det er et meget, meget unge billede af ham. Ja, jeg har lige været dernede, ja. Hvordan snakker han egentlig selv om gamle dage? Dyrker han det, eller er han faktisk sådan lidt middag. af det sådan... Nej, det synes ikke. jeg ikke, han er. Øh, men du skal have ham varmet op. Mm. Når først han er varm, så kan, han godt, så kan han godt lide at dele ud af de her oplevelser. Det kan, og det er jo dejligt, fordi det er jo kæmpe oplevelser, altså, han kan fortælle, ikke også? Jo. Så øh, nej, det er, det er han ikke træt af det. Det synes jeg ikke, at der er nogen af dem, der er. Det kunne jeg da høre i dag, da, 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 da der, der jeg talte med dem. Det er sjove ved det her, det er, når man så kommer til at snakke med sådan nogle gamle pokalhelte, mm. øh, eller fodboldhelte, eller det kan være som i, i alt muligt for eksempel, så kan jeg heller ikke lade være med sådan ligesom at fokusere på, hvad, hvad, hvad var det, der gjorde lige præcis dem som specielle? Som individer. Hvad er det, de indeholder af ting, der gør, at de kunne brænde så meget igennem? Jamen, det, jeg tror simpelthen ikke, at... Jeg tror, at det eneste, jeg kan pege på, det er de lokale. Mm. Altså, jeg, jeg tror jo, at det, som øh, fodbold mangler i dag... Altså, de, dem, der løber rundt foran og sætter sig mange mange kommer fra ungdomsrækken. Og har spillet hele deres liv i, i klubben. Der begynder det... at blive flere og flere nu. Nå, okay. Faktisk. Men det kan jo betyde noget. Mm. Dengang... Altså, når du holdt med et hold, det var det hold i den by, du boede i. Ja. Og de var alle sammen lokale her. Mm -hmm. Alle folk, altså dengang, hvad hedder det, fortalte de jo også om deroppe, ikke? Altså, de var jo nede på Maxim og Rio Bravo, når, de, når de ikke spillede, ikke? At det, ja. var der, det, kunne man godt dengang. Uh, de havde sådan en uh, indbyrdes aftale om, at man ikke, du drak ikke alkohol fra torsdag, og så indtil kampen var slut. Ja. Altså, men så, men de havde også job ved siden af. Mm. alle de her de har fuldtidsjobs. Ja. Alle sammen ja, de fik de fik noget for at spille, men det var og pist. Det er var, det det var, var ikke en løn. Nej, nærmest fodboldstøvler og, og så noget ja, fået lidt mad og ja, så, en træningslejr. Så noget og der, er er ikke betalt, eller et eller andet lignende, ikke? En sponsor et eller andet, hvis ja. de er heldige, ikke. Anders Frey, det er 125 års jubilæum, ikke? Jo, det ja. mener jeg det er 125 års jubilæum ja. ja, men det er jo så ikke kun fodbold, det er jo så, det er både ja. som bord, tennis eller atletik, ja. håndbold ja. Og, ja. Det er ret spændende. Og, og der er det jo sjovt når man snakker Randers FC Tommy. Øh, det er 20-års jubilæum, ikke? Det er 20-års jubilæum, ja. ja. Og man kan sige, at da, da, da man fyldte 10 år, der var det sådan lidt, at man er en klub uden historie. Nu begynder man jo, man har fået bronze, man har vundet pokalfinalen to gange, man har haft nogle store, kæmpe hold på besøg på stadion, spillet europæisk fodbold osv. Nu begynder man efterhånden at have fodboldkultur og en historie igen, i, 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 igen ikke? Ja. Og det, det betyder meget, fordi det nu, nu siger du, man holdt med det hold, der var i byen. Men et eller andet sted, hvis man skulle holde med top så øh, fodbold, så ved jeg, at så at der var mange, der kiggede mod AGF. Fordi det var man nødt til. Det var jo topfodbold. Det var det jo ikke. Randers var jo helt nede i af den tredje division på et tidspunkt. Jo, men altså for eksempel dengang, hvor øh, dengang Brøndby havde deres det her fantastiske hold, der var halv, mm. halv mere end et halvt landshold, som blev europamester. Der var der rigtig mange, der blev Brøndby-fans rundt omkring hele landet. Mm. Kan jeg da huske, dem? som, som er de jo stadigvæk. Ja. Sådan var jeg uhørt før i tiden, at det var på den måde. Så den der samling, der var, øh, nu spurgte du selv, hvorfor de var noget særlige. Jeg tror bare, det var den her samling, der var i byen. Altså, de var lokal helte i ordet. Øh, altså, de repræsenterede Randers på den scene. Øh, og det betød alt for byen. Og også det der med, at du var tæt på dem. Altså, hvor mm. tit kan du gå, øh, nu, hvor går man i byen hen ned i Randers? Du møder mm. ikke nogen fra Randers FC. Nej. Vel, altså, det kunne du jo dengang. Ja. Du kunne, det, det, har de jo fortalt, de, når de gik i byen. Altså, det var, der blev de jo øh, mødt og sådan noget, man de kunne sidde og drikke en øl med alle folk og skrive en autograf og en autograf. Folk gætter på en helt anden måde, ikke? Jo jo, lige ja. præcis, det er det. Og derfor tror jeg, det er det jeg mener, det tror jeg det der får de er specielle set i forhold til til de nye. Det ved jeg også, når man snakker med sportsdirektør Søren Pedersen i Randers FC, så vil man også øh, gerne at folk bor i Randers, altså af dem som de har ansat. Selvfølgelig er der nogen der bor i Aarhus og så videre, men ja. det er et fortal. Øh, fordi det er bare vigtigt at spille i den by, du repræsenterer, altså kan man sige et eller andet sted, ikke? Jo, og jeg synes også, det er vigtigt, men det er, jeg sige, det klubber i hele verden, vil jeg sige, der skal spille topplan. Det er fandme vigtigt, mm. måske, jeg siger det, at der er nogen, der bliver kørt igennem ungdomstrækkerne op, ja. som er lokale. Ja. Det tror jeg bare, det betyder alt. Du føler ikke rigtig Randers FC med, eller hvad? Ikke, øh, nej, ikke sådan slavisk. Nej. det gør jeg heller ikke. Altså, vi, nej. vi, vi, vi desværre vi er vi ikke ret tit herude. Nej. Hvordan kan det være, når det har været sådan en stor del af jeres liv? Jamen, jeg tror bare, at den er, den, den er ud. Altså, jeg føler meget engelsk fodbold, mm. følger jeg med i. Ja. Øhm, og det gør Helge egentlig også. Ja. Øhm, men han føler, han føler mere med i dansk fodbold, end jeg. Ja. På den klassiske måde. Du ved, han er der, når de spiller dårligt. Fordi det er sjovt nok. At vi og hvis de spiller godt, så er de heldige. Ja. Det er det, jeg kan selvfølgelig godt glemme, glemme nogle af dem, ikke. men så er der for eksempel Philip Bundgaard og Mads Hingegaard, for eksempel, det er jo også egen arvl, ikke? Mm. Øh, Man har Edgar Barbrian, som også er egen med Mikkel Kallesøe har været igennem mm. alle ungdomstrækkeren. Simon Gravers, der lige er sted, har været igennem alle ungdomsrækkerne. Øh, man har en træner, der har været her øh, i 100 år, ja. været nede i ungdomssektoren, som nu er cheftræner. Ja. Øh, der, der, der er faktisk rigtig, rigtig, rigtig mange lokale drenge lige nu. Ja. Det er fedt øh, også fordi det er jo også en Peter Elstrup som har været spiller i øh, Randers Randers Freja i gamle dage ja, ja. som har været med til ligesom, at få ungdomssektoren op og at køre. Lars. Ja. Og Lars ja, ja selvfølgelig også ikke. Og det hele det kører bare lige for øjeblikket. Så det er dejligt. Det er spændende tid. Ja, og så kunne jeg egentlig godt tænke mig fordi Tommy nu når vi snakker Randers så du boet 20 år i København, og du siger, da du kommer tilbage til Randers, så var sådan lidt ligesom, du skulle sidde og trille tommelfinger ind sådan, så må jeg selv gøre et eller andet, for der sker mig, et eller andet. Siden, men, ja. men hvordan ser folk på Randers rundt omkring, specielt måske i København, når du er ude for Randers? Ja, på den måde, som du tror, at de, de ser på det, eller jeg gjorde i hvert fald dengang, at det var meget med mokaj, og det var meget med, det var en by, der slåssede øh, mm -hmm. bunderøv i bund og grund. Øskudt Hoslers sang gjorde det heller ikke bedre. Mm. Var ikke dem der sang den her Randers rap. Det, er ja, det har jeg nok fortrængt. For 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 <laughs> hvad vil I? Ja. Øhm, måske det daler lidt, vil jeg sige. Øhm, den der meget, hvad skal vi kalde, firkantede, øhm, forestilling om Randers. Mm. Det, når du spørger mig lige nu, så tror jeg ikke jeg møder den så tit mere, når Nej. man siger, at man er for Randers. Men er det så skidt? Øh, fordi så kunne du nævne andre byer. Dem, dem, har, har folk ikke et forhold til. Så, så er det måske egentlig skidt, at man skiller sig lidt ud. At man er kendt for et eller andet, trods alt. Ja, det er altså, jo branding af byen på en eller anden måde. Så kan man sige, om det er skidt eller dårligt. Men, men der, den ene, der, en der, findes ikke dårlig holdning. reklame. Nej. Ja. Så nemlig enig. Enig. Altså, jeg har aldrig, altså, altså, jeg kan sige, at jeg har aldrig sådan været flov men har du forført det forkert sted, siden du Nej, havde sådan det, en det, det kan man jo ikke sige nu, øh, hvad hedder det, om, om jeg har. Jeg tror bare, jeg havde... Jeg har også rejst en del jo. Altså mm. allerede, som jeg var, da var jeg var i omkring 20, der rejste jeg første gang min, min jordomrejse. Så jeg har været på næsten alle kontinenter, altså i mine yngre dage med rygsæk på. Så det har ikke kun været noget med, at jeg der, Altså... Jeg tror bare, der skulle ske noget der. Der blev Randers simpelthen for lille, mm. dengang jeg var nået midt i 20'erne. Er du begyndt at sætte mere pris på andre nu så? Jamen, det synes jeg jo er. Øh, det synes jeg jo egentlig er, ja. Øh, og hvad hedder det? Og nu går vi jo efter, at, øh, hvad hedder det, når vi skal lave nogle øh, projekter, som vi skal lave noget der har filmrelateret. Jamen, så prøver vi at samle cirklen og holde det lokalt. Vi vil ja. gerne film her, og vi vil gerne have alle der med, ja, herfra. Det er jo også noget der kan vokse i fremtiden, ikke? Det tror jeg. Ja, ja. Og fordi der er mange gode kræfter faktisk i byen. Det synes jeg også, ja. Ja, det synes jeg. Jeg er på Krogsø, som øh, arbejdede på Randers Bibliotek på et tidspunkt. Han bliver også ansat i Esbjerg nu. Ja. Søger hele tiden tilbage. Så var han til sci fi kun også. Og, og det er selvfølgelig også, fordi der er de kræfter, der kan flytte noget. De er her i byen. Ja, det synes ja. jeg. Benny Rea er et godt eksempel. Og ja. at se, hvordan sci fi kon, den her masse vand, den er bare eksploderet de senere år, bliver større og større. Ja. ja. Helt klart. Men der snakkede du selv om det der med den, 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 den er ligesom kommet ud til den anden mellem borger nu også, hvor hvis du viser en eller anden underlig film, for eksempel, det, det, det valgfarter folk. Du kun gode film. Ja, men du ved, hvad jeg mener. Så du <laughs> ja, siger, hvis det er sådan lidt kun for kendere, så kommer ja. folk valgfartende. Ja. Nu, Star Wars er jo kun der kommer, for... Nørder ja. kommer op valgfartende. Ja. Og det, det gør de jo ikke kun til Star Wars nu. Nu er det også øh, her for Danmark, almindelige mennesker, der skal ind og se. Men det er jo klart. Altså, ja. nu, nu giver det så stor genlyd at nu må alle ud. Altså du... Nu er det sådan, at du, det er jo ikke cool, hvis du ikke tager det ud nu. Nej. Så stort er det blevet. Og det er jo kæmpe. Jeg, det er kæmpe. Jeg fik at vide, at Ben Ray, han, han var ved i København for at købe en kæmpe figur af hans solo. Ja, den der, hvor den er i det der karbo, hvad hedder det, karbonit ja. ja. også der, hvor Carbonit. han har frossen ned. Ja, hvor han har ned. Ja, ja, det så jeg godt. Ja. Det er jo det, var kæmpe. Det mig til at se. Ja. ja. Og det er jo en, det er jo en masse, der bliver med med at vokse. Og med, man har, er det uden der har, Harry Potter, eller hvem er det, der har, der har sådan nogle fisk Det har vi også. haft, det, ja. De røg vist i Klins med nogle rettigheder, men jeg mener, at den er der endnu. Ja. Esbjerg, hvor Jacob Krogsø er rykket til, de har jo i Ja. Og, og der kan man, Esbjerg, jo allerede mærke, at der kommer en som ham. Altså, den rykker jo. Den er mm. blevet større, i den kort tid han har været der, ikke? Mm. Så. Nu for eksempel, når du går rundt til daglige Randers, hvad, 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 skal, hvad, skal, hvad skal Randers borgere blive bedre til? Jeg tror, at de skal... Det, det er et spørgsmål, der havde jeg havde ikke regnet med. Men når jeg tænker hurtigt, hvad skal de være bedre til? Jeg synes, de skal i hvert fald være bedre til at være stolte af sig selv mm. i forhold til, til omverdenen. Jeg For det er lige, jeg lige godt, præcis de det der med at lære at hvile i sig selv. Ja. Prøv er. Og så har vi jo en midtby, som jeg synes jeg bliver lidt trist, når jeg ser den. Og det er simpelthen fordi, der må, der må være nogle kræfter, der modarbejder hinanden. Det kan ikke passe, at vi har så mange tomme butikker Ind i en midtby. Det synes jeg, der skal, det, det skal der gøres noget ved, fordi... Og en flot by, vel Det er en mega flot by, ikke? Ja. Øh, med de her gamle bygninger. Altså, det kan, vi skal ikke gå ind i sådan en spørgelsesby. Ja. Det synes jeg er trist. Hvor bor du selv henne i Randers? Jeg bor i Kristrup. Du bor i, i K øjeblikket. I Kristop? Ja. I ja. ja. Du ved godt Aarhusvej. Det var lige ja. grænsen i gamle ja. dage mellem Kristrup ja, ja. og Vorp. Jamen, jeg, havde jo, jeg spillede jo i Vorp der i, i min, i min drengeår. Jeg Så. håber, broen bræsser sammen. <laughs> ja. ja. Det er jo lige den, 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 det interview glæder mig til at se. Ja. Uh, det, er jo, det er jo fordi, jeg mener, at Museum Østjylland har jo taget den her 125 års jubilæum op. Jeg tror, at vi kan... Der kommer en, en udstilling derinde, hvor jeg tror, at de her interviews med de gamle spillere, de skal være en del af det. Ja. Men det er jo ikke kun fodbold. Det er jo også... De skal også snakke atletik, bordtennis, håndbold, som er en del af klubben. Jeg på andre stadion i gamle dage, når Ruben, der faktisk var med til, til UL, er også på Wall of Fame han, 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 han skulle løbe ind, da der var centerbane i gamle dage. Det har jeg set, men jeg kan godt huske ham. Ja. Ja. Jeg tror faktisk også, det var Mathilde Storvang på museum, som fortalte mig, eller på Kulturhistorisk Museum, som fortalte, at Tarok har løbet også inde på stadion. Også en rigtigt. gang. rigtigt. Ja. Rand ja. og ja. stadion? Ja. Det, jeg skal simpelthen fortælle den historie. Det er åndelig gennem <laughs> bro Dannebro på fire ben, var det var, Jamen, var det, er ikke sådan, at speakeren de, fortalte? Jo, det er ikke man. Tænk, man. Alle vidste, man tror. Alle vidste, hvem den hest var? Ja. Alle? Ja. Sjovt. Tarok. Jeg har ikke engang set filmen om den. Nej, men det er jo, jeg har set den. Det er faktisk en god film. Er den okay? Ja, den er okay. rigtig god. Øh, men det, det er jo egentlig sjovt. Sådan er det også, når man bliver ældre. Så er det, så det ligesom fortiden med hylder. Det har man, man har, det, har man, det har man slet ikke tid til, når man er ung. Så det er bare den vej. Ja, det er okay. rigtigt. Ja, sådan skal det også være. Mm -hmm. ja. Escape to, to, to victory. victory. Det er i juni måned i Hadstein Det er den 9. juni. Mm. Uh, fredag den 9. juni. Nu selvom du næsten er ligeglad med, om der kommer nogen, så vil du gerne have, at der kommer nogen, ikke? Og jeg vil gerne til den her, fordi <laughs> ja. nu har jeg jo inviteret en, uh, en, en ret speciel gæst, der tager turen over fra, ja. fra Nordsjælland mm. sammen med hans kone. Så det er jo 30 at sidde og snakke med en. Der er solgbilletter, det skal jeg lige sige men ja. Jeg vil gerne have flere. Ja. Og jeg byder jo øvrigt på øh, øl, vin og kaffe. Det, ja. det, det synes jeg lige, at jeg vil indskyde. Ja. Så det er da også en grund til at komme. Det bliver fantastisk. Det bliver skide godt. Tommy, det har været hyggeligt. Vi har, øh, vi, har, ja, siger man, vi har siddet, for at være korrekt, i øh, en times tid, og sad og snakket lidt om øh, både film og dit virke i Randers øh, gamle fodbolddage osv. Man kunne jo ja. næsten blive ved så. Det lyder så. Jeg vil i hvert fald ønske dig held og lykke med fremtiden, og ikke mindst med den her Escape to Victory. Tak, jeg håber at se dig derude. Du er i hvert fald inviteret. Ja, Tak.